Det handler om motion, idræt og fællesskab. Det synes jeg egentlig er meget sjovt. Det er sjovt at komme ud og være sammen med de andre og spille fodbold. Klub Liv og Motion har søsat et nyt projekt, der skal tiltrække unge mennesker med særlige behov til en hverdag med mere motion og idræt. Det er altid sjovt at prøve noget nyt, synes jeg. Så kommer du ud og prøver at se, om det er noget for dig. Hver fredag de sidste 5 uger har eleverne fra STU'en Hyrophus, der er en del af Center for Job og Oplevelse i Helsingør Kommune, spillet fodbold i Snekkersten IF. Hvordan har det været at prøve noget nyt? Altså, det er meget interessant, men det er ikke ligefrem, fordi jeg har lyst til det. For mange af eleverne på den særlige tilrettelagte ungdomsuddannelse er det første gang, de triller med kuglen. Og selvom det kan være svært at prøve noget nyt, så er humøret på banen i top. Det gør så meget godt for kroppen, og det gør så meget godt for ens relationer til andre mennesker. Man kommer ind i nogle fællesskaber. Altså man har en tilbøjelighed til som ung. For eksempel det der med, at man hænger ud med vennerne, og så bliver det meget på sin mobil og sidde foran fjernsynet derhjemme. Så det der med at komme ud og være aktiv og få brugt sin krop og få en masse gode succesoplevelser i idrætten. Så derfor er det vigtigt at få fat i den her gruppe. Også fordi der ikke rigtig er nogen tilbud. Altså Helsingør Kommune, altså der er ikke rigtig nogen tilbud til den her målgruppe. Og vi ser dem heller ikke senere hen. Så det der med at få skabt en kultur, at det er muligt at dyrke idræt, det er vigtigt for os. Projektet er målrettet de unge fra 16 til 25 år, da erfaringerne viser, at mange falder fra idrætstilbudene i lige netop den alder. Jeg vil hellere lave noget andet. Jeg vil hellere spille et computerspil. Målet med projektet er at få de unge op af sofaen ved at skabe et rum, en mulighed og en lyst til at blive en del af idrætten i kommunen. Lige pludselig så får du øjnene op for, at der er nogle rigtig, rigtig søde mennesker derude i klubberne. Du kommer ud og får en masse oplevelser. Du bliver stærk rent fysisk, og så kan du lige pludselig overskue nogle flere ting i dagligdagen. Får en større selvtillid. Det gør noget for ens selvtillid. Så på den måde så løfter det på mange parametre for de unge mennesker at komme ud og dyrke idræt. Klub Liv og Motion er en idrætsforening for borgere med fysiske, psykiske og mentale handicaps. Klubben har indgået samarbejdsaftaler med en række almene idrætsforeninger i Helsingør Kommune, der på almindelige foreningsvilkår tilbyder specielt tilrettelagte idrætsaktiviteter. Derudover var det Klub Liv og Motion, der stod for at arrangere Special Olympics, der gæstede Helsingør i 2018. Det bliver Jens Højberg, der det næste år skal stå for at lede projektet om at få flere unge til at dyrke idræt. Jeg har en fortid som idrætskonsulent heroppe i Helsingør Kommune, og har arbejdet meget sammen med Louise Mandstrup ude på Spuk og i Klub Liv og Motion. Og vi fik egentlig ideen sammen i forhold til at søge nogle penge til, at hvordan vi kunne få unge i alderen 16-25 år, så lidt på kanten af arbejdsmarkedet til at dyrke noget mere motion, blive en del af nogle forpligtede fællesskaber i idrætsforeningerne, og på den måde komme tættere på arbejdsmarkedet. Jens arrangerer, at eleverne fra Nyrophus først skal igennem et fodboldforløb, herefter venter en tur med harpix i håndboldhallen, samt et slag med catcher og fjerbold i badmintonhallen. Det bliver et forløb, hvor vi samarbejder med 3 og efterhånden 5 idrætsforeninger i Helsingør Kommune skal kunne tilbyde sådan et forløb som det her, der er i Snekkersten IF fodbold nu, som er sådan et 6 ugers fodboldtræningsmodul. Og der skal være nogle flere moduler i andre foreninger. Håndbolden og badmintonen kommer her til foråret, som sagt. Og så kommer der forhåbentlig flere idrætsforeninger til. Så det bliver at arbejde med 6 ugers moduler som tilbud til STU-eleverne i deres skemalagte idrætsundervisning. Håbet er at få flere STU-tilbud til at gøre eleverne fra Nyrophus selskab og prøve nogle af de mange idrætstilbud, som kommunen har at tilbyde.
så er de ude på idrætsanlæggene, så er de ude i idrætsforeningen, så er det ulige meget nemmere at motivere dem til også at skulle dyrke noget motion i deres fritid og få et aktivt fritidsliv, når vi har dem samlet herude. Så det er det, vi vil gøre. Vi tager gruppen, hvor den er, på uddannelsesinstitutionen, STU'et, tager dem herud i deres skemalagte idrætsundervisning, og så er det der, vi kommer til at arbejde med dem, sådan rigtig motivationsmæssigt. Altså, det gør noget for ens selvtillid. Det er sjovt. Det er det der med at komme ud og være en del af noget andet, og være sammen med andre mennesker, og få de her succesoplevelser med idrætten. Og så det der med at kunne sætte sig nogle mål. Sætte sig nogle mål i forhold til, ej, tænk, jeg kan løbe 10 km. Er det realistisk? Starte i en løbeklub? Skal jeg spille på ABC-landsholdet i fodbold? Eller kan jeg være så heldig at blive udtaget til nogle af de her stævner. Så på den måde, så giver det jo en masse gode oplevelser, og også udlandsoplevelser. Altså, hvor tit er det, man lige kommer til udlandet. Men her, der kan du møde mennesker på kryds og tværs af forskellige lande, hvis man er så heldig, at man bliver udtaget. Også via Special Olympic, ikke? Idrætsfestival. Så kan man blive udtaget til udlandske stævner. Målet er at styrke de unge til bedre at kunne stå på egne ben. Og det er ikke kun motion og fællesskab, som de unge får ud af at blive en del af idrætten. Der er rigtig stort idrætsliv i Helsingør Kommune. Men der er ikke nogen, der ligesom har fokus på den her gruppe med særligt sårbare unge med særlige behov. Der er ikke rigtig nogen tilbud i kommunens idrætsklubber og foreninger. Så derfor har det været vigtigt for os for ligesom at få skabt sådan et fælles forum for, hvordan kan vi støtte bedst muligt op om den her gruppe. Hvordan kan de komme ud og opleve og blive en del af almenklubberne, blive en del af det sportslige fællesskab, som så mange andre unge mennesker har mulighed for. Der har den her målgruppe, unge med særlige behov, de har brug for, at der bliver ligesom sat nogle rammer omkring det. Og det er det bedst tænkelige ved at ansætte en projektleder, der kan stå for den koordinering og få sat de her ting i værk. Selvom humøret er i top på grøntsværen i Snekkersten, så bliver der nok at arbejde med for Jens og for klubliv og motion. Hvad ville det betyde for dig, hvis du kom til at gå til noget i fritiden? Jeg synes ikke, jeg har lyst til at gøre det. Hvad mindre det er en computerspil, vil jeg tro. Hvad ville det betyde for dig, hvis du kom til at gå til noget i fritiden? Det ville være fint nok, men så skulle det ikke være fodbold. Så skulle det være noget andet, det synes jeg. Men både Jens og Klubliv og Motion er klar til at gøre alt for at fastholde de unge i en hverdag med motion, idræt og fællesskab. Vores succeskriterie er at få så mange unge mennesker i den her alder, 16-25 år, som går på det STU-forløb, ud og dyrke noget motion i første omgang. Næste succeskriterie, det er at få et stort antal af dem til at benytte sig af foreningernes øvrige, mere ordinære tilbud. Dem, der ligger efter kl. 16, altså få et aktivt fritidsliv også. Og det sidste sekretær, det er så at fremme beskæftigelsen, at gøre det nemmere at komme tættere på arbejdsmarkedet. Fremme beskæftigelsen for de unge mennesker, når de er færdige med deres STU-forløb. Så det giver rigtig meget at få de her unge i spil, og de opdager, at der er et stort aktivt sportsliv her i Helsingør Kommune. Og det kan da være, at William og Rikke er at finde på et af kommunens mange idrætstilbud i fremtiden. Hvad ville det betyde for dig, hvis du kom ud og dyrkede mere motion og fik nogle nye venner? Altså, jeg har ikke brug for nye venner, men det er meget rart at dyrke motion. Så det hjælper også med psyken, når man spiller computer. Hvad ville det betyde for dig, hvis du kom ud og dyrkede mere motion og fik nogle nye venner? Det ville jeg faktisk være meget glad for. Altså, jeg kom ud og fik rørt min krop og snakket med nogle nye mennesker. Det kan jeg godt lide. Så det betyder meget, faktisk. Yeah.